Kulstofkredsløbet. Kulstof er konstant, forstået på den måde, at det aldrig forsvinder, og størstedelen af kulstoffet, det findes i litosfæren, som er jordskorpen. Og for at forklare, hvordan kulstoffet ligesom bevæger sig rundt mellem sfærerne, så starter vi med pil 1, som viser noget regn, der regner ned på vulkanen og videre ned i vandet, hvor den ligesom tager nogle små kalksten og sådan noget med ned i vandet, som man også kan sige ved, at det er atmosfæren, der regner ned på litosfæren, som så giver de der småsten og sådan noget til hydrosfæren. Pil 2 skal demonstrere de små mikroorganismer, som lever nede i vandet, som bruger de små kalksten, der ligesom bliver skyllet ned i vandet til at opbygge et skelet. Og når de så dør, så bundfalder de, hvilket kan fortælles som, at biosfæren giver kulstof til litosfæren. På pil 3 er det atmosfæren, som giver kulstof til planterne nede i vandet, og når de ligesom dør, så udgiver de også kulstof, så det er også biosfæren til litosfæren. Og det samme gælder pil 4, det er bare op på landjorden, med at når planterne dør, som er biosfære, så går det ned i litosfæren, og her, de her pile nummer 4, viser, at når det ligesom har været dødt, så bliver det trykket, og til sidst, så kommer det helt herned i jordens indre. Og pil nummer 5 viser, hvordan vulkanen udleder CO2 til atmosfæren, som er litosfæren til atmosfæren, og hvordan det så fra atmosfæren igen går tilbage til biosfæren, for at træer og naturen og alt kan vokse. Og 7'eren viser så igen, når biosfæren, når dyr og planter, de dør, så bliver der igen givet kulstof til atmosfæren. Og pil nummer 8 viser, hvordan at biosfæren ligesom bruger biosfæren ved at køerne de spiser det grønne, og det bliver der udskilt CO2 af. Og 9'eren viser så, hvordan at køerne, når de prutter og sådan noget, afgiver CO2 til atmosfæren igen. Så det igen er biosfæren til atmosfæren. Og 10'eren demonstrerer, at vi mennesker, vi også afgiver CO2 til atmosfæren. Og der også bliver dannet kulstof, når vi spiser biosfæren, som dyrene. Og det er jo så vores menneskers skyld, fordi vi skal have noget at spise, at vi så afgiver CO2 til atmosfæren på den måde. Menneskeskabt kulstof til atmosfæren har vi også, når vi kører i vores biler, som bruger kulstof fra litosfæren, og så til vores biler, som man måske kan kalde teknosfæren eller sådan noget, som så igen giver kulstof til atmosfæren. For at vi kan få varme og lys og alt sådan noget i vores huse, så skal vi også bruge kulstof fra litosfæren, og igen til noget teknologi her, hvilket også er kulstof, og når så vi forbrænder det, så kommer det igen ud i atmosfæren, og på den måde så er det her område ligesom også en demonstration på, hvad
vi mennesker ligesom gør for at udlede CO2 til atmosfæren, øhm, som ligesom gør, at der er det her ekstra store forbrug af kulstof, fordi at vi har de her ekstra behov, som har brug for kulstof for at fungere. Og den her ekstra kulstof, der bliver givet til atmosfæren, den er skyld i, at den globale opvarmning er noget, vi kender til. Fordi at som sagt, så er kulstof i verden konstant, og det forsvinder aldrig, så der bliver bare mere og mere og mere af det. Og derfor så bliver der også ligesom fyldt op inde i den her sfære, vi er inde i, og derfor sker der den her opvarmning.